Og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om, når sproget bliver grimt. Og allerførst skal jeg sige, at en del af børn, som har autisme, ramler også ind i noget tyrette. Og hvordan man griber det helt præcis an med tyrette, det kender jeg faktisk ingenting til. Jeg har haft elever med tyrette, men det har været så kortvarigt, så det må sige. Og tyrette er jo et handicap, som dels har ufrivillige bevægelser, og dels har ufrivillige ord, som tit er grænseoverskridende ord. Det kan være patter, det kan være pik, det kan være grimme killing, det kan være luder. Alle mulige ting, som de faktisk ikke kan gøre for, men som man godt kan få hjælp til, bare ikke mig, det ved jeg ingenting om. Så det, jeg vil tale om i dag, er børn, som ikke har tyrette, og som har et sprog, der er bare rigtig, rigtig grimt. Og hvad er et rigtig grimt sprog? Det snakker vi også nogle gange om som lærer. Hvad må man sige i en klasse? Må man sige skue? Må man bande andre ord? Der kan diskuteres om skue et bandeord. Men må man det, eller må man ikke det? Og min holdning er, det må man ikke. Men der er vi jo forskellige, og det er vi også i vores hjem. Så til jer, der ikke har et problem, I kan jo lade være at lytte. Men hos os var det i en lang periode et meget stort problem. Ikke så meget med bandeord, men med grimme tillægsord. Din lede kælling, din og så videre, kunne man få den. Smatso, luder, kunne de kalde hinanden, drengene, og sådan nogle ting. Og vi var nødt til at gøre noget ved det, fordi det sprog og den måde at tale til andre mennesker på, var vi nødt til at arbejde med, fordi det er jo også noget, de tager med sig ud. Og når man nu har for eksempel ADHD, som gør, at du er impulsiv, kan du meget let komme til, hvis det her et ordvalg, du gør dig som til din vane, kan du meget let komme til at føre det videre i en konflikt. Og det er virkelig konfliktoptrappende at slynge rigtig grimme ord ud, så jeg vil bare på det varmeste anbefale, træn det her. Og som altid, når jeg siger ordet træn, så kommer ordet beløn lige bagefter, for det er det, der virker. Hvis man for eksempel har autisme eller ADHD, er det tit svært at sætte sig ind i, hvordan de andre har det. Enten fordi det hele kører for hurtigt med mig selv, ADHD'en, jeg når ikke at mærke efter, hvordan de andre har det, fordi jeg har allerede talt, jeg har allerede gjort. Og det autistiske sind, fordi at det der med at sætte sig ind i, hvad der sker i de andres sted, det kan være rigtig svært. Empatien kan være rigtig svært. Og så når man ikke lige at mærke, hvordan reagerer de andre, hvis jeg kalder dem ledekæling. Eller det der værre. Det vi gjorde hjemme hos os, det var, at vi satte sådan en tavle op, vi købte i Netto. Og der satte vi dels nogle job op, som de selv var med til at vælge. Så stod der mandag et navn, og så stod der måske 3 jobs i løbet af ugen, eller 5, eller hvad der nu var. Og så kunne man vælge ekstra jobs, hvis man sagde, skal jeg ikke tage skraldespanden, og så må jeg få lov at sætte en smiley på. Med den tavle, der kostede 50 kroner netto, der var sådan nogle små gule smiley, tror jeg. Nej, nogle røde og nogle grønne, tror jeg det var. Eller røde og gule, jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald så, de grønne smiley, jeg tror jeg det var, de udløste plus 2 kroner. Og rigtig grimme tillægsord, de udløste minus 1 krone. Og det var sådan, at vores børn gik meget op i det der konkurrencemoment, hvem der fik flest penge udbetalt om søndagen. Så heldigvis fik de altid plus, og ellers så sørgede vi lige for nogle ekstra opgaver, så de fik plus. Men nogen fik jo plus 12 kroner, og nogen fik plus 22 kroner. Så konkurrencemomentet og det at blive belønnet, var motivation nok hjemme hos os. Andre mennesker laver... Jeg skal lige slå min alarm her. Andre mennesker laver bandekasser og den slags ting. Og det er meget fokuseret på straf, og det er meget fokuseret på, der gjorde du fejlen. Og jeg vil rigtig gerne have, at man får fokus på det, man gerne vil have, og ikke fokus på det, man ikke vil have. Så selvom at vores system virker lidt som en bandekasse, så var det stadigvæk pakket ind i en belønning. Man fik bare en lidt mindre belønning. Alternativet kan være, at hvis man for eksempel taler meget grimt ved bordet, så kan man have et glas, et syltetøjsglas stående på bordet, og nogle glaskugler liggende ved siden af. Og ved hvert måltid, hvor alle har talt pænt, må familien, hver familiemedlem putte en kugle op i. Og når kuglen, glasset er fuld, går vi på McDonald's, pizzeria, et eller andet, Tivoli, et eller andet. Hvis det er der problemet er. Men det skal være små overskuelige ting, hvor man får fokus på det, man rigtig gerne vil have. Og jeg vil virkelig opfordre jer til, at os som forældre, at tænke meget over, hvad det er, vi siger. Fordi mange af vores børn opfatter konkret. Så sådan et ord som kraftædme betyder rent faktisk, jeg vil ædes af kraft, hvis man tænker konkret. For fanden betyder rent faktisk, jeg er for fanden eller for helvede, jeg vil det gerne. Og det er virkelig slemme ting at sige til en hjerne, der opfatter det meget konkret, har jeg oplevet.
Så det er endnu et argument for at virkelig sætte ind på det her sprog. Både med bandeord selvfølgelig, men det er jo familieafhængigt, men i hvert fald på det grimme tillægsord. Vi siger det måske også for sjov, ej, din idiot. Men hvad er en idiot egentlig? Hvad er det egentlig, vi kalder et barn, som er, eller en voksen, som er meget konkret opfattende? Så min af hjertets største opfordring til at tænke over, hvad det er, jeg siger, og arbejde med det, så jeres børn får det værktøj, også i deres konfliktsituationer, at de kan tale pænt. Fordi det er bare så meget nemmere at løse en konflikt, hvor man ikke sviner hinanden til. Hej for mig.